3 små grise. Der var engang 3 små grise, som drog ud i den hvide verden for at bygge sig hver sit hus og søge ly. Den første lille gris brød sig absolut ikke om at bestille noget, så han byggede sig hastigt et lille hus af halm. Og så daskede han hen ad vejen for at se, hvordan det gik hans brødre. Den anden lille gris byggede sig også et hus, men han var heller ikke så særlig ivrig. Efter at gøre et arbejde, som han havde bestemt sig for at bygge et hus af grene, for det var hurtigt og nemt, så stod der også snart færdigt, og det var ganske vist ikke særlig solidt lille hus. Men det var der i det mindste et lille håndfast hus. Så nu kunne den anden lille gris gøre lige hvad han havde lyst til. Det eneste han havde lyst til var at spille på sin violin og danse. Så mens den første lille gris spillede og fløjtede, sad den anden lille gris løs på sin violin og dansede til. Og mens han dansede, sang han: "Jeg bygger mit hus af kviste og grene, og så vil jeg bo derinde alene. Jeg snyder for opvasken og gør det ikke rent, men spiller og danser fra morgen til sent." Og så dansede de 2 små grise hen ad vejen for at se, hvordan det gik deres bror, den tredje lille gris. Der var en forstandig lille gris. Han byggede sit hus af mursten, og han havde ikke spor imod at arbejde hårdt. Og han ville have sig et godt og solidt lille hus. Han vidste nemlig, at inde i skoven, som lå ret langt borte, boede den store stykkeulv, der holdt så meget af at æde små grise, for det var dens bedste ret. Den tredje lille gris arbejdede og knoklede, klask, klonk, klask, med at lægge mursten og klatre og mørtel. Ha ha ha, lå den første lille gris, da han så sin bror slide sådan et. Ho ho ho, lå den anden lille gris. Kom ud og lege med os, råbte de til den tredje lille gris. Men den travle gris lod sig ikke forstyrre. Klask, klonk, klask. Han arbejdede videre og lagde mursten og råbte ned til sine brødre: "Jeg bygger mit hus af sten og cement. Det bliver et hus, man kan være bekendt. Så stærkt, så solidt, at ingen kan få mig, og ulven den stykke slet ikke kan nå mig." Ha ha ha, ho ho ho, hi hi hi. De 2 dovne grise grinede. Og så dansede de videre, mens de spillede på violin og blæste ikke på fløjte. "Jeg le I bare og dans og søg", råbte den travle bror efter dem. "Men I fortryder det, når ulven kommer." Ha ha ha, ho ho ho, lå de små grise igen. Og så forsvandt de ud i skoven, mens de sang og mundrede sig: "Hvem er angst for den store stykke ulv, store stykke ulv, store stykke ulv? Hvem er angst for den store stykke ulv? Tralalalala." Men lige da den første gris smuttede ind i sin dør, kom den store stykke ulv luskende ud fra skoven. Den lille gris hvinede af skræk. Lille gris, luk mig ind", bad den store ulv. Dumme ulv, gå din vej", svarede den lille gris. "Så vil jeg puste og bruste og blæse dit hus som kul." Og det gjorde ulven. Den prustede og blæste, og alt halmen måtte røg stumper og stykker. Så piblede den første lille gris over til sin brors hus, som havde bygget sit hus af grene. Men ikke så snart han var kommet ind fra døren, før det bankede på døren. Bang, bang, bang. Der stod den store stykke ulv. Men de små grise ville begribeligvis ikke lukke ham ind. "Så må jeg narre dem", sagde ulven til sig selv. Han gik bort fra huset og skuldte sig bag et træ. Kort efter gik døren op, og de små grise kiggede ud. Ulven var der ikke. Ha ha ha, ho ho ho, lå de små grise. "Vi klarede den." Og så dansede de rundt i stuen og sang: "Så for noget. Hvem er angst for den store stykke ulv, store stykke ulv, store stykke ulv? Hvem er angst for den store stykke ulv? Tralalalala." Lidt efter bankede det endnu en gang på døren. Det var den store stykke ulv igen. Denne gang havde han klemt sig ned i en kurv og trukket et lammeskind op over sig, for at ligne et sødt lille lam. "Hvem er det?" råbte den anden lille gris. "Det er mig, stakkels lille hjemløst lam."
Vil du ikke nok åbne døren og lukke mig ind, klynkede ulven. Den lille gris tittede ud gennem en sprække i døren, og han kunne se ulvens store, sorte poter og skarpe tænder. Dumme ulv, gå din vej. Du kan ikke narre os med dit lammeskin der, sagde den anden lille gris. Så vil jeg puste og pruste og blæse jeres hus som kul, råbte den vrede gamle ulv. Og så prustede den og pustede og pustede og prustede, og blæste det lille hus i stumper og stykker. De to små grise styrtede bort over til den tredje grises hus, som var bygget af mursten. I skal ikke være bange, sagde den tredje lille gris til sine to små forskrækkede brødre. I er sikkerhed her, og lidt efter sang de alle tre nok så muntre. Det gjorde ulven aldeles rasende. I skal få jer en lærestreg, skal I, for jeg skal puste og pruste jeres hus som kul. Og så pustede den store stykke ulv, og han pustede og prustede, men han kunne ikke blæse det lille murstenshus som kul. Så klatrede han ganske sagte op i skorstenen, og med en rasende knurren sprang han ned gennem skorstenen, lige ned i en stor sort gryde med vand. Med et smertehyl sprang han op igennem skorstenen igen og stormede over i skoven, og de tre små grise så ham aldrig mere. De blev alle tre boende i det lille, solide murstenshus og sang og dansede af hjertens lyst. Slut.